Det er den første video på YouTube fra Team Gummian. Og lige nu der er vi på vej over til Sverige for at se, hvad Biltraf de kan derovre. Og ja, bare for at se, hvad de kan. Og vi kører i sådan for et lort her. Og ja, jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. Men, Ford Mondeo? Ja, Ford Mondeo, ja. Det var sådan, det var. Og den der time der, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Den skal I tage og følge der. Det er skide godt. Og ja, det er skide fedt det her. Så jeg laver nogle opdateringer sådan løbende her i dag, og så laver det sammen til en video. Så ses, når vi kommer der længere hen i Sverige. Hvis det er kamerakvaliteten, den er lidt dårlig her i starten, fordi jeg filmer på min telefon, og det er ikke den bedste. Det er ikke den bedste kamera, men ja, det går da. Dobbelt fransk. Ja, en dobbelt fransk hotdog. Mere end i Danmark. Mm. Det er fandme sygt, mand. Boston. Ja, nu har vi så lige kørt lidt længere i Sverige. Og hvis man synes, at danske parkeringspladser de er små, så ved jeg fandme ikke, hvad det der er. Det er med mindre der. Hold nu kæft. Nu en status på Sverige-turen. Vi kunne ikke parkere inde i en P-hus, vi kunne ikke finde ud af, hvordan det fungerede. Og ja, lige nu der har vi fundet en eller anden mærkelig legeplads her i Sverige, så det er fedt nok. Er du god med skovlen? Status på Sverige-turen. Vi er lige kommet til den plads der, som det bliver holdt ved. Og den derovre, hold kæft, den kan spille. Det er helt sindssygt. De der højtaler der. Og så er der sådan en bagageboks oppe på taget, hvor den også har højtaler i. Hold kæft, det er vildt, mand. Og der er bare nogle fede biler. Vi så også lige en af de der... En af dem, der har haft de der til 15-16-årige der, som har kørt i en eller anden fed BMW. Som sindssygt. Først 16 år, så kører i sådan en bil. Det er bare handgrej, det der. Det er bare handgrej.